hvordan det går. Vejen, som vi plejer på 7, 8, 1, 2, 3, godt. Vi prøver lige den til højre. Og så tror jeg bare, at vi prøver at sætte den på, når vi drejer. For det er helt det samme, bare mod frem. Det er helt det samme, bare anderledes. Ja. Hele sammen. Godt. Til højre på 7, 8, 1, 2, 3, touch, 5, 6, nej, touch. Touch, touch. Det er så dumt at komme til at stå på den. Hvad? Godt. Vi tager lige det der vejen en gang til, så får vi at se, om vi kan sætte det hele sammen. Vejen til højre på 7, 8, 1, 2, 3, touch, 5, 6, 7, touch. Hele forfra. Hele forfra, hvor vi starter med diagonalt. Start med højre ben på 7, 8, 1, 2, 4, 5, 6, 7, touch. 1, 3, spark, 5, 6, frem, spark, touch, 5, spark, bag. Så skal vi have vejen. 1, 3, touch, drejer vi. Det lyder godt. Hold da op, det lyder godt. Hele forfra en gang til.